Jeg ved, I kan føle magien. Yeah. Jeg hører dem sige, at de har skabt Ali Kazim. Okay. Ali Kazim, nyt blod i gamet. 22:00, byens kode er klanet. Yes. Min succes, den er groet med blikket. Bærer mod øst og finder roen på tæppet. Kom, min styrke blev åbenbart for mig. Stiller jeg spørgsmål og håber svaret kommer. Har mission slået fast på stentavler. Fra en ung alder, gadesfyr, det blev rimavler. Yes. Jeg følger mit kald så stærkt på overfladen. Jeg skubber bølger i land. Så er det sagt, for jeg er skabt til det. Du kan enten rap til det, eller blive dræbt til det. Ligger sjæl i lyrikken. Fordom rører mig, ikke kun selvkritikken. Lad det en gang, en sang, en single. Sendt ned fra himlen og blev til gadens engel. Myrde genfærd, troen på sig selv styrker selvværd. Giver poesien nyt liv, finder modet i min mor. For hende vil jeg bytte med eget liv. Som en far af lyseskriger. Fik mig til at skrive ting jeg ikke har tænkt ned på papir. Nørrebros egen ære og stolthed bevæger folket med de ting jeg oplevede. Fremarbejderen tager sejren. Kald tilbage hvis der følger den her til lighteren. Det er en gadefølelse, mit album forstærker det, så snart du hører det. Stenbroens afkom, det manglende bræk rammer perfekt. 33 år sammen med det stræk. Gadens stemme, her for at tage guldet hjem. Nørrebro 22:00, hvor I hen? Yes! Yo Wahid, Dal Akhi Dal. Yeah, Al-Asif Killer Beats. Yeah. Lad mig leve, lad mig tro, lad mig skrive, lad mig gro, lad mig leve, lad mig tro, lad mig skrive, lad mig gro. Yeah, Ali Kazim. København, Nørrebro 22:00, yeah.